hedder Josefine Lytter, jeg er 22 år gammel, og jeg er freeride-skiløber, fordi jeg bare synes, det er det sjoveste i hele verden. Den her sæson skal jeg ned og køre Freeride World Tour Qualifiers, i håbet om at kvalificere mig til den professionelle Freeride World Tour, og jeg er ikke langt på målet. Jeg er fra Taarbæk, bor i Aarhus, hvor jeg læser statskundskab ved siden af alt det her. Og i vinterhalvåret, der bor jeg i Sankt Anton i Østrig. Det vigtigste udstyr, det er mine skistøvler. Det er langt vigtigere end ski og alt sådan noget, fordi de passer kun til dig. Du kan ikke bare lige lege et par ski eller et par skistøvler, når du kører på det niveau, som jeg gør. Dem vil man rigtig gerne have med. Jeg har også prøvet flere gange, hvor at, jeg har glemt dem, fordi at jeg altid tager inderstøvlen ud, når det er, jeg kommer hjem, og så stikker i den. Så jeg har faktisk prøvet at komme afsted til konkurrence, hvor jeg kun er kommet afsted med, med skallen, og uden at komme afsted med dem her. Og så det er lidt svært at stå på ski i sådan en tom skal, ikke? Jeg har altid været glad for at stå på ski, kørt meget, siden jeg var helt lille. Og så jeg er altid fascineret af den her freeride-verden og festskiløbet. Og så begyndte jeg at konkurrere, da jeg var 15 år, på en juniortur, der blev oprettet. Så vandt jeg min første internationale konkurrence, og så var det bare derudaf. Jeg har to slags ski i løbet af sæsonen. Jeg kører på dem her sådan til hverdag. Som I kan se, så er den sådan lidt smallere end den her store, brede satan. Mit mål er at kvalificere mig til den professionelle Freeride World Tour. Og der er jeg ikke så langt fra, heldigvis. Jeg ligger i øjeblikket nummer 9 på den rangliste, der tæller Europa, New Zealand, Australien og Asien. Og den rangliste skal jeg op og vinde, når sæsonen er slut. Så jeg skal klatre 8 pladser, enten den her sæson eller næste sæson, før jeg ligesom når mit mål og kvalificerer mig til en professionel tur året efter. Sikkerhed er alfa og omega. Så vi kører altid rundt med sådan en lavinebiber, som er sådan en radiosender, som alle, der kører sammen, de har på. Sådan så, at hvis uheldet skulle være ude i form af en lavine, så hvis jeg bliver begravet i en lavine, så kan mine venner finde mig, og omvendt, så kan jeg finde dem, hvis det er, de bliver begravet. Og så når det er, at man har søgt efter hinanden med den der radiosender, så skal du kunne grave hinanden, eller så først og fremmest, så skal du finde ud af præcis, hvor de ligger i sneen. Der bruger man sådan en sonde, hedder det, som man kan slå ud. Nu bliver det vildt pinligt, hvis jeg ikke har styr på mit udstyr. Tag sådan en lang ting her, sådan så du kan gå, det kan ikke være herinde, så kan du gå og afsøge et område, og så kan du ligesom lære du at mærke forskel på, om du har at gøre med, om du rammer et menneske, eller om du rammer sne eller sten eller sådan noget. Så når du ligesom har markeret, hvor personen ligger, så skal du kunne grave dem fri. Og det er sådan en her, som egentlig er delt i to, når du kører rundt med den i din rygsæk. Men så kører du rundt med den i to dele. Så kan du grave folk fri. Og få dine venner ud i tide, inden det går rigtig galt. Jeg har heldigvis aldrig brugt det. Kikkert! Den er vigtig. Den bruger vi til konkurrencer. Sådan så vi kan inspicere bjerget. Den her sæson så kommer min base til at være i Sankt Anton i Østrig. Jeg skal bo sammen med en veninde fra New Zealand, og vi har nogle andre svenske venner i byen, som vi ligger og kører konkurrencer med i løbet af sæsonen. Og det bliver mega fedt at have et godt crew dernede. Så er vi sgu klar. Jeg kan mærke helt ind i maven, at jeg kan godt, og det er noget, jeg... Det er nu, det sker. Det er nu, det sker. Ja.